Cut, Ellie. Godt. Vi skal have første finger her. Treat You Better hedder den med Shawn Mendes i 5. bånd på 6. streng. Altså pegefingeren i 5. bånd på 6. streng. Tredje fingeren skal i 5. bånd på 3. streng. Og så siger man 1, 2, 3, og så rykker man første fingeren ned i 3. bånd på 6. streng, og tredje fingeren går et bånd ned fra 5. til 4. bånd, og så spiller man også 3 på den. 1, 2, 3, rykker fuldstændig det samme greb ned, sådan så første fingeren er i første bånd på 6. streng, og tredje fingeren i andet bånd på 3. streng. Og så tager man også 3 på den. Det prøver man at sætte sammen, så man siger 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og det jeg gør her, når jeg fortsætter, det er, at jeg tager lige 3 mere her på første bånd, 6. streng. 1, 2, 3, 1, 2. Og så på 3-slaget går jeg op i G-akkorden, hvor det er i 3. bånd på 6. streng, 4. bånd på 3. streng. Så får du hele rundgangen.